on a scale from 1 to 10, where is it right now? Right now? Yeah. 4. 4? Yeah. It's not so bad, it's only when I move that it's... Yeah. I can... Gym, I can, yeah. Okay. Which knee is it? This one? Okay. Try to put your hand on the knee and... My hand! No, her hand. My hand. Okay. I command all pain to leave in Jesus' name. Hi. Can you check if the pain is still there? It was 4. Now can you feel any difference? Yeah, a little bit. Yeah. Okay, try again. Pray again. I command all pain to go in Jesus' name. Is it gone? Yeah. Is it totally gone? Yes. Wow. Weird. Do you know what happened? No. Do you think it freaked me out? Totally freaked me out. It's amazing. Yeah. You know, it's the first time she has ever prayed for one who gets healed. Dårlig ryg. Det har du haft i hvor mange år siden? Siden jeg var 9, ja. Oh, okay. Har du lov på en 6'er ud af en 10-skala? Ja. No. Do you want to pray for her back? Sure. Is it in a everywhere or in a place on the top? Yes. Okay. I command all pain to go in Jesus' name. Now, move around and check. Is it better? No. Yeah, I can do again. I command all pain to go in Jesus' name. Oh yeah. The man who made the beginning, right? It's like 4 for the beginning. I can feel it in my neck. Yeah. In my neck. I command all pain to go in Jesus' name. Yeah, I can still feel it. In your neck? Yes. And the back is better? It hurt here. A different feeling than normal? Yes. Right now it hurts a little bit here. Yeah. Cool. Okay. I command all pain to leave in Jesus' name. All inflammation leave in Jesus' name right now. It's a little bit strange. What happens? Is it that? A little bit. It's not dig dig helt væk, men not quite, but nearly. Almost. All pain go in Jesus' name. All the last pain, total restoration in Jesus' name. And now? It's gone. It's totally gone. It's gone. Oh, it's amazing. And the back as well. When the room? I can't feel anything. Great. I want to show. I'm happy. Thank you. Så på en skala fra 1 til 10, der er vi på 8. Ja. Er din fibersprængning i låret? Ja. Hvor lang tid har du haft den? Jeg fik den i dag. I dag? Okay. Kanon. Jamen, try to pray for her. Den bliver lige på engelsk. Is it healed? Yeah. I command all pain and inflammation to go in Jesus' name. Prøv at mærke efter. Prøv at mærke efter. Nogle gange så bliver vi på gang. Kan du mærke, om der sker noget? Ikke lige nu, nej. Jeg tror ikke, det virker. I command all pain to leave right now in Jesus' name. Prøv at check. Ja, det virker lidt. Hvad det? Det bliver bedre? Ja. Yeah. Prøv igen. All the last pain to go in Jesus' name. Thank you. Du skal være helt ærlig også. Du må ikke bare sige det for at gøre os glade. Nej. Prøv at mærke efter. Jo, det er bedre faktisk. Hvor er smerten henne på din skatter fra til 10 nu? Er vi en 6, tror jeg. Okay. It's 6 now. Om det skete før. Okay. Du skal ikke tage dig af hver nogle gange. Du I kan bare sige fra, hvis ikke du gider have information to leave this leg right now in Jesus' name. Yeah. Det bliver faktisk bedre og bedre. Ja, det gør. Kan du støtte på benet? Nej, det er ikke særlig meget, nej. Okay. Så hvor er du nu? Hvor er det benet på Jesus' name? En 5'er, tror jeg. 5'er? Okay. Så er all pain go in Jesus' name, I command. Total restoration of the leg, of muscles and ligaments. In Jesus' name. Prøv at mærke, hvor er vi henne nu? 2, tror jeg. Okay, it's on 2 now. Thank you, Jesus, for complete healing. Det gør faktisk ikke sådan særlig ondt længere. Er det helt væk, eller lidt altså, tilbage? Det gør stadigvæk ondt, men slet ikke lige så meget som før. It's nearly gone. I can feel it. Yeah.
complete restoration and pain go in Jesus' name. Det er blevet bedre. Prøv at stille dig på foden normalt. Det er blevet bedre. Hvor meget er der tilbage? Ikke særlig meget. På en ener? En ja. Okay. You can take the last. Yes, a little. 100% healing in Jesus' name. Ja, prøv at gå. Se normalt, uden at hum. Er du bange for, at det gør ondt? Ja, for jeg må ikke rigtig sådan støtte på det. Nej. Hvis nu du, altså man kan sige, når nu smerten den er væk, så det her, det er ikke bare en smertelindring, det er en helbredelse. Det vil sige, det der, den fiber, som er sprængt herinde, det er der blevet genoprettet. Det vil sige, normalt hvis nu du vokser sammen med sig selv, så må du ikke støtte på den så meget, fordi nej, den skulle have tid til det. Men en helbredelse, det gør, at du skal bruge den ligesom normalt. Mm. Prøv at gå helt normalt på det. Er det helt væk, eller er der meget lidt tilbage? Eller? Det er helt væk. Er det helt væk? Ja. Er det lidt mærkeligt? Ja. Hvad var det, du havde lavet med dit knæ? Jeg er faldet på mit skateboard, fordi jeg prøvede at hoppe ud over nogle trapper. Er det lang tid siden, eller? Nej, det var i går. Det var i går? Ja. På den der skala fra 1 til 10, hvor ondt har du lige nu? Og 10, det er det mest smerte. Det er mest, ja. Jeg har bare brug for lidt omsorg. 7, tror jeg. 7? Okay. Prøv at bede for en skræk. Kan du prøve lige at mærke efter? Op og stå. Og vær helt ærlig. Vær helt ærlig også. Jeg har aldrig bedre. Hvor er det hjælper? Hvad så? Skal du mærke forskel? Ja, faktisk. Faktisk? Er det helt væk, eller er der lidt tilbage? Nej, det er ikke helt væk. Jeg kan lige en gang. Det føles bedre. Ja. Prøv lige igen. Hvad så? Jeg kan godt mærke. Kan du mærke dig lidt tilbage, eller er det helt vildt? En lille bitte smule? Meget lidt. Meget lidt. Ja. Så hvor er smerten henne på den der 10-skala? 1, 2, 3. 1, det er godt nok lavt. Lige sidste gang. Helt væk? Ja. Min fod, eller hvad? Ja, min fod. Hvis jeg bare bøjer den op og ned. På den der skala fra 1 til 10, hvor ondt har du? Altså, altså, når du bøjer foden? Når jeg bøjer foden, så går sådan en 6, vil jeg sige. Okay. Sådan, jeg er ret øm i den, i hvert fald. Kan du? Hvad hedder du? Jeg er Dag. Alt, hvad der ikke er, som der skal være, igen er bare en lille smule. Kan du? Prøv at mærke efter. Altså, det ved jeg, kan jeg mærke. Hold da kæft. Er det bedre? Jeg kan sidde og mærke sådan, når jeg tager det op, og jeg skal sidde og mærke det, hvis jeg ikke sådan. Det er, som det skal være, ligesom det er meget nu, som det er, som det skal være. Alt, hvad der ikke er, sidder, som det skal, sætter på plads. Smerte, slip, søvn, ligesom. Kan du også gøre det, hvis du har brækket arm? Tænk bare sådan.
Tak for hjælp. Det er fint. Er det væk? What the fuck? Er det helt væk? Ja, 100, seriøst. What? Okay, what the fuck? Ej, det må du få afprøvet. Hvad? Det må du få afprøvet. Op på skateboardet. Okay, så han er altså en skulder. Du er for sej. Så fedt. Men hvor lang tid har du haft ondt i ryggen? Det ved jeg ikke. Et par år nu. Et par år? Hold da op. Det der med bukserne, den der staller der, det gik helt vildt. Nej, det er ikke godt. På at jeg cyklen. På en skala fra 1 til 10, hvor ondt har du? Der er ikke 2. 2? Okay. Og det er værre, når du anstrenger? Ja, selvfølgelig. Okay. Jamen, prøv at bede for. Jeg lægger bare lige hånden på. Kom her hjælper. Det er så om det her. Er det helt væk, eller er det bare okay, bedre? Altså. Prøv lige. Ja, det føles mærkeligt. Hvordan mærkeligt? Lidt. Lettere, på en eller anden måde. Nå, men smerten, hvor er den her? Den er langt væk. Den er, ja. Er den helt væk? Ikke helt væk. Næsten helt væk. Ja. Prøv lige det sidste gang. Ja. Lige her det helt væk. Jeg vil falde smerten, det er sådan noget. Ej, hvor sjovt. Det er weird, hva'? Ja. Er det helt væk? Ja, det tror jeg. Men dårlige skulder. På en skala fra 1 til 10, hvor ondt har du? Lige nu? 7. 7? Okay, hvordan har du fået skaden? Jeg ved det ikke, der kom. Men du ved ikke, hvordan det kom? Nej, det kom bare lige pludselig. Hvor lang tid har du haft? Lidt over et år. Hold da op, det er lang tid. Ja. Okay. Jamen, prøv at bede for. Ved du, hvorfor det kom? Nej. Prøv at mærke efter. Det gør ikke ondt nu, men... Prøv lige at lave samme bevægelse, som vi gjorde før. Gør det ondt, når du gør det? Nej. Gør det slet ikke? Er du helt ærlig? Ja. Gør det slet ikke ondt? Nej. Er det ikke fedt? Jo, det er det. Og det var en 6'er, du havde ondt ud af 10. Hvad har du lavet? Vi spillede noget fodbold, og så blev jeg fældet. Okay. Kan du se det for den? Er det opfag i vejret? Ja, det er her. Kom igen. Det er helt ærligt. Det er sygt, det gør ikke ondt. Gør det slet ikke ondt? Nej. Overhovedet ikke? Nej. Så det er ikke bare fedt? Det er vildt, det der. Ondt i din tattoo, som du fik lavet i går? Ja, det gør... Det sviger lidt, og det er øms. Ja. Det er helt ondt. Det er lige sådan noget. Det er mærkeligt. Prøv at mærke efter. Prøv at mærke, om det gør ondt skadet, ikke? Hvis man trykker hårdt nok, så gør det ondt, men ellers så... Prøv at... Det gør ikke specielt. Det gør ikke specielt ondt, men... Hvad fanden? Så... Men det gjorde du lige før? Selvfølgelig. Det gør jo ondt, men... Ja. Jamen, gør det ondt nu så, eller gør ikke det ikke? Ikke så meget. Lidt? Mindre i hvert fald. Jeg kan prøve lige at gøre det en gang. Ja. Skal lige det sidste, ikke? Ikke specielt meget nævnt mere, så ja. Er du helt ærlig? Ja, det her faktisk. Det gør faktisk ikke sådan. Hvorfor ville du gerne med på gaden i dag? Fordi jeg havde set en masse ting med dig på Facebook, hvor du helbredede folk, og så synes jeg, det var helt vildt spændende, og så tænkte jeg, det skal jeg da prøve at være med til. Okay. Og hvad skete der? Hvad oplevede du? Altså, at... Nogen vi bad for, at de ikke havde ondt mere i knæ og tænder og ryg. Og hvad hedder det? Her, lyske. Og du bad selv? Ja, det var lidt mærkeligt. Hvad tænker du om, at Gud han bruger dig? Det er fedt. Det er første gang, jeg oplever det.
Og gjorde du noget specielt? Skrev du nogle specielle evner, eller? Overhovedet ikke. Jeg skal bare gå væk i Okay. Tror du selv kunne inden? Nej, jeg tænkte, at det, jeg skulle bare ned for at se dig gøre det. Og så sagde du, at det skulle jeg ikke. Så det synes jeg er rigtig fedt. Kan du? Ja. Så du har gjort noget ind i det? Ja, det er rigtig fedt. Og du skal på gaden igen en anden dag? Helt sikkert. Fedt.